Lad os alle bede. Herre Jesus, nu beder vi om, at vi ved din ånd må blive stille for dit offer. At vi må se dig som Guds lam, hengivet under Guds forbandelse i vort sted. At vi må se straffen lagt på dig, for at vi skulle få fred. O Herre, giv os lægedom ved dine sår. Vi beder dig om det. Du må komme selv ved din hellige ånd og levende gøre din frelse for vores hjerter. Amen. Vi har hørt lidelseshistorien, og der vil jeg gerne denne dag tale om det billede, som vi har oppe her. Et billede af korsfæstelsen. Det er sådan, at Paulus skriver i Galaterbrevet kapitel 3, Jesus Kristus er dog blevet aftegnet for øjnene af jer som den korsfæstede. Det vil sige, at når Paulus prædikede, så var det som om han tegnede billedet af Jesus som korsfæstet. Han gjorde det i ord. De kort, som er oppe her, det er fra en udstilling på Nivågårdssamlingen af billeder af Havsten Mikkelsen, som har malet flere billeder i kirker. Og dette er en altertavle i en kirke. Han begyndte i 1956 at male kristne billeder, og det er flere kirker, som har billeder af ham som altertavle. Dette billede, I ser her, det er jo vurderet forskelligt. Og nogle vurderer det meget negativt, fordi de siger, at sådan ser det jo ikke ud. Du ser jo aldrig himlen så rød, som den er her. Og det er jo sandt. Han maler den så rød, fordi der er noget, han vil have sagt. Det er, himlen er i åndelig forstand rød over Golgata. Og hvad betyder det? Himlen er rød. Den røde farve, den har nemlig to betydninger. Du ved det, når du står ved et lyskryds, så betyder den røde farve ikke kærlighedens farve, men den betyder, her skal du ikke gå frem. Det er farligt for dig at gå frem her, for der er rødt lys nu. Den røde farve har også den karakter. Alvorens karakter. Og det møder vi så stærkt hos Esajas i det første kapitel, i det 18. vers. For der skriver han, er jeres synder som skarlagen, skriver han. Men han skriver en 2 linjer længere nede, er de røde som purpur. Synderne, de er røde. Himlen er rød over Golgata, fordi synden er der. Ja, siger du. Synden. Og her tænker du så på de 2 røveres synd. For Jesus var jo uden synd. Nej. Det er sandt, det du siger om røverne.
Det er jo også sandt, hvis du siger det om dem, der står ved korset. Men synden i koncentration, den finder du et sted. Hos ham, der hang i midten. Tænk, der finder du al verdens synd. Bibelen siger det så stærkt i 2. Korintherbrev kapitel 5, hvor det hedder, han, der ikke kendte til synd, det er Jesus, har han, det er Gud, gjort til synd for os. Det er virkeligheden. Han har taget al vores synd fra os og lagt den på sit offerlam. Det er virkeligheden. Der har aldrig på noget tidspunkt i historien været en sådan koncentration af synd, som der var langfredag på Golgata. Der lå den hele menneskehedens synd på én eneste. Jesus. Der står så utrolig stærkt, han har gjort ham til synd. Gamle fra reformationstiden taler om, at Jesus bliver en syndens masse. Det vil sige, han bliver helt gennemtrængt af din og min synd. Der er nemlig så meget, så det trænger igennem frelseren. Fuldstændig. Han gør os til synd. Derfor er himlen rød. Men den er også rød af en anden grund. Og der læste jeg en ny dansk kunsthistorie, hvor man behandler den her røde farve. Og så siger man, den er så pågående. Og det er jo sandt. Det er jo ikke en stille, blid, fin sommeraften, hvor himlen går vidunderligt skønt, eller himlen lyser vidunderligt op. Det er jo noget af det, vi synes er mest betagende, når himlen lyser op. Det er jo ikke det. Man skriver, det pågående det her. Det er for direkte. Det er for dominerende. Og det er det. Himlen er rød over Golgata. Og det er fordi himlen er et genskær af helvede. Det er virkeligheden. Helvede er her på Golgata. Hvorfor? Fordi Guds vrede over synden er der. Ind over stedfortræderen. Ja, Paulus siger det endnu så stærkt i Galaterbrevet, kapitel 3, vers 13, at Kristus bliver forbandet af Gud for dine og mine synders skyld. Han går ind under helvedes straf, og det er dybt, dybt alvorligt. Det er det. For det første siger det, hvad vores frelse har kostet. Men det fylder os jo også med rædsel. Rædsel for helvedes ild. Når vi møder genskæret på Golgata. Jeg ved, at der er nogen, der tager fejl. Det er dem, der siger, at det ender godt for alle mennesker. Jeg forstår ikke, hvordan man kan sige det, når Jesus taler
som han gør i Matthæus evangeliet kapitel 25, det er lige inden hans korsfæstelse, lige op til den. Og der står der sådan i vers 41, at Jesus skal sige til dem ved den venstre side: gå bort fra mig, I forbandede, til den evige ild, som er bestemt for djævlen og hans engle. Ser du, dem der siger, at det ender godt, de skal om ganske kort tid høre, hvordan det går på dommen. Det tror jeg nemlig, vi alle skal høre. Der er nogle kristne, der siger, at det tror vi ikke, for det er jo forfærdeligt. Sådan som jeg læser beretningen, så bliver det noget, alle kommer til at høre. Du kommer til at opleve adskillelsen mellem frelste og fortabte. Men der er noget, der er meget, meget vigtigere for dig end det. Det er at have din sag med Jesus i orden. For ellers er du på den venstre side. Det er forfærdeligt. Det er rystende, at det er Jesus, der siger det. Der er nemlig noget, Gud ikke kan. Han kan ikke frelse den, der ikke er i Kristus. Uden for Kristus, uden for Jesus, er der ingen frelse. Og derfor må du og jeg ved troen være i ham. have livsforbindelsen med ham. For ellers er vi fortabt. Det er vores virkelighed. Det ser du på den ildrøde himmel. Skæret af helvede. Et skær, som er inde over Guds søn. Langfredag. Og det er inde over Guds søn, for at det aldrig skal være inde over dig. Gud vil frelse, og han rækker dig, men han forkynder os også denne rystende evighedsalvor. Og den er jo så stærk, så når den kommer ind over et menneske, som det i sandhed er, så får det en eneste ting ind over sit liv. Jeg skal frelses. Det bliver alt. Længslen, råbet efter frelse, det bliver et livsråb for hvert eneste Guds barn, der erkender virkeligheden. Så den røde farve, den har så endnu et. Først har vi jo talt om den som syndens farve. Så har vi talt om den som skæret fra helvede. Men det er også blodets farve. Det blod, der er Johannes 1:7, renser for alt synd. Er det ikke forunderligt? Her møder du dommen, men du møder også det forunderlige. Noget renser for al synd. Og det betyder det, der står. Al synd. Og blodets renselse er total. For Gud kan kun frelse de rene. Og derfor gør han dig ren i blodet. Og så frelser han dig. Det er virkeligheden. Ind under forsoningsblodet. Det er afgørende. Alt afgørende. Så vil jeg sige noget, efter at have talt om den røde farve her, så vil jeg sige noget om korsene på det her billede. Der er det jo sådan, at der er 3 kors. Men
korsenes placering på dette billede er anderledes, end du har set på andre billeder. For går du herud, så ser du et kors, som de står ikke i forlængelse af hinanden, men de står sådan, at der er to kors, der vender mod hinanden. Det er det kors, der er herude, og det kors, der er her, som Jesus er på. Hvis du sådan set forestiller dig Golgata her, højen her, så har du det venstre kors, det er det her, det har du anbragt mod kors nummer 2. Sådan her har du dem. Vendt mod hinanden. Og du har Jesus på det kors, og du har den frelste røver her på venstre kors. Nu er det jo sådan, at langt de fleste, hvis jeg spurgte jer, røveren, der blev frelst, hvilket kors har han på? Så vil de fleste af jer svare, det er højre kors. Så vil jeg spørge, hvor står det hen? Det står ikke i Bibelen. Det er noget, du tror. Det står ikke i Bibelen. Det er virkeligheden. Det kan være højre kors, men det kan også være venstre kors. Og så kan du sige, ja, jeg synes nok, man skal over på højre side. Og det er sandt, det skal du i dommen. Der skal du være på højre side. Men her er der frelse for dem, der er på venstre side. Det er det forunderlige. Og det kan godt være, at han er den værste, ham her, der hænger på venstre side. Til venstre. Det er ikke umuligt. I hvert fald er jeg ikke tvivl om, at han selv synes, han er det. Fordi han siger nogle meget, meget vigtige ord til Jesus her, hvor han jo netop giver udtryk for i kapitel 23 hos Lukas. Han siger til den anden, vi har fået denne dom med rette. Vi får kun løn som forskyldt. Det er vores situation, siger han. Det er godt nok stærkt sagt, hvis man hænger på et kors. Tror du ikke, at de fleste korsfæstede, de vil sige, vil de sige, det er godt nok noget forfærdeligt, jeg har gjort, men at jeg skulle korsfæstes, det er nu for langt. Men det gør han ikke. Han siger, vi får løn, siger han, som forskyldt. Det er han klar over. Det mærkelige er, at jeg tror, at et ting skal blive klart for de fortabte. Det er, at de får løn som forskyldt. Hvis du spørger mig i dag, om jeg synes, de får løn som forskyldt, så synes jeg, de får en meget, meget streng dom, de fortabte i Bibelen. Men det synes jeg ikke, når jeg kommer ind i Guds sandhedslys. Og det tror jeg heller ikke, de selv synes. Ikke ansigt til ansigt med Gud. Og der tænker jeg, at ved at han lader denne ene røver være vendt direkte mod Jesus, så er han inde i sandhedens lys. Og der ser også min synd, min urenhed, mit hjerte anderledes ud, end det gør for en umiddelbar betragtning. Så er der en røver der er vendt mod Jesus. Og der vil jeg sige til dig, der er noget, du skal gøre dig klart. Frelsen og troen ligger ikke i at se, hvor syndig man er, men i at se sig ren i Jesus. Se sig frelst i ham. Det er ham, der er frelseren. Jesus. Der er liv i et blik på det blødende lam. Der er frelse, o synder for dig.
Det er virkeligheden. Frelse for dig, for mig, i et blik på ham. Se, denne stakkels mand, han skal nu ind i døden og miste alt. Men så tænker han, kunne jeg ikke få lidt med mig? Kunne jeg ikke få en tanke, når Jesus kommer igen? Det er noget, jeg undrer mig over, at Jesu genkomst er så levende for ham, så han nævner det. Men det gør han rent faktisk. Når han kommer i sit rige, Jesus, vil du så godt tænke på mig? Det synes jeg er en bøn, som lærer mig mange ting. Den bøn, han der beder, den lærer mig noget om ubesvarede bønner. For den bøn svarer Jesus nej til. Og det gør han, for du har en frelser, der giver dig langt ud over, hvad du beder om. Han siger nemlig til ham, nej, kære ven. Nu er du min, og nu følges vi to til paradis. I dag skal du være med mig i paradis. Kære ven, hvad vil du helst? Ha' en tanke fra Jesus, når han kommer igen. Eller vide det. I dag skal du være med mig i paradis. Sådan en frelser har du. Sådan et hjerte har han. Og så er det jo også hårdt for os. Det er det vidunderlige. Håb for os. Og jeg synes godt nok også, at det ord, det ændrer altså mit syn på døden. Det kan du godt sige dig. Tænk. Og jeg kender jo tankerne om døden. Men jeg synes altså godt nok, at det er så skønt at stå ved en, der dør. Være der. Og her tænker jeg jo på en kristen, der dør. Altså jeg synes, det tror jeg også mange af jer vil sige, det var så rig en erfaring. For han var der jo. Jesus. Og så var de to, der gik til paradis. Sådan er han. Han er hos dig. Han er i dig. Og han følger dig i evighed. Det er ikke sådan, man siger, nu skal jeg lige sætte dig en kort tid, lille ven. Men så kommer jeg igen, så vækker jeg dig op. Det er sandt, at der er en dødes opstandelse. Men din sjæl, dit egentlige, dit jeg, det er med Jesus i paradis. Så får du et herliggjort legeme ved den store opstandelsesdag. Det gør du. Men du er med Jesus. Jeg har lyst til at bryde op og være sammen med Jesus, siger Paulus. Det er ham. Være sammen med ham. Jeg vil også sige lidt om det smertelige. Det er spotteren. Han hænger jo også her på korset. På det højeste kors, ejendommeligt nok. Han hænger så bagved. Selvom han er tegnet midt i her, så er det fordi, det er set fra siden. Så det midterste kors her, det er i afstand det sidste. Der hænger han. Og så hænger han der, og der spotter han Jesus. Han siger egentlig noget godt. Han siger, frels dig selv og frels os. I hvert fald kan vi da sige, at det sidste, det gjorde Jesus. Han frelste dem, men han går jo fortabt. Jeg vil spørge dig om, hvor mange mennesker, der sådan set er frelst i forholdet til, at alt deres synd er sonet. Hvor mange af dem? Det er i hvert fald ham, der hænger på det yderste kors.
Ja, det er hvert eneste menneske. Ja, siger du, det var skønt. Ja, det er forunderligt. Og lige så rystende er det. De mange, der går fortabt, fordi de ikke modtager Jesus som frelser. Modtager ham ved den hellige ånd, som Jesus rækker til os. Denne modtagelse af ham, alle dem, der tog imod ham, gav magt til at blive Guds børn. Det betyder, at de bliver Guds børn for evigt. Ved tro på Jesus. Troen er det afgørende. Tro på ham. Sæt sin lid til ham. Det kan du og jeg ikke gøre i egen kraft, men vi kan bede om den hellige ånd. Kom og gør det levende for mit hjerte og forvis mig om, at jeg er et Guds barn. Ved din ånd. Det er en bøn, der er alt afgørende for os. Så vil jeg tale lidt om dem, der står hernede. På det her billede, der er Jesus død. Hvor ved jeg det fra? Jo, for hvis du ser det, kan I se det, ser lidt mere på det bagefter, at der er en mand her, der stikker en lans op i Jesus her. Og det gør han jo, da Jesus er død. De knuser, det er soldater, der står nærmest, og de har knust knoglerne på de to her, men Jesus var død på det tidspunkt. Han dør jo 3:00 om eftermiddagen. Og så stikker de et spyd op, og der flyder vand og blod ud. Her er noget, der er mærkeligt. Og det mærkelige i det her er, at Johannes gør så meget ud af det. Han fortæller så indgående netop om det lille træk. For hvorfor står der ikke bare, at Jesus var død? Nej, det står sådan her om det, at en af soldaterne, kapitel 19 hos Johannes, vers 34, stak ham i siden med et spyd, og der kom straks blod og vand ud. Og så siger han, den der har set det, har vidnet om det, for at I skal tro. Og hans vidnesbyrd er sandt, og han ved, at han taler sandt. Hvorfor understreger Johannes det med en sådan styrke? Det er, fordi der er et, der skal være fuldstændig klart. Jesus var død. Virkelig død. Det er en afgørende erkendelse at få ind i sit liv. Dette med døden. Hvorfor er det det? Jo, fordi der er noget særligt over det. At være vidne til, at der er en, der dør for en anden. For nogle år siden var jeg på en missionskonference ude i Peru, hvor jeg skulle tale. Og der kom jeg så til at tale med en missionær. Og jeg kunne mærke på ham, at han havde noget, han meget gerne ville have lov til at tale med mig om. Og så fortæller han, at han og en mandlig missionærkammerat, de var taget ud til Stillehavet. Og så sker der det, at de går der på nogle klipper ved at kigge ud over havet. Og pludselig så hører de et skrig ud fra havet. Det er sådan peruaner, der har gjort det meget dumdristige. Der er vældig kræfter i disse store have. Men han var gået derud, og så havde strømmen og det hele taget ham. Han var ved at drukne, skreg, som jo kun skriger, når man er i yderste nød. Men den ene af missionærerne, han springer ud fra klippen. Han var en stærk og god svømmer. Han kommer ud, han får fat i ham. Og så får han ham ind til klippen. Og det lykkedes ham at få ham skubbet op på klippen. Men i det sker, så kommer der en vældig sø ind og rammer
missionæren, ind mod klippen. Om han dør der, eller i hvert fald mister han bevidsthed og synker ned og drukner. Der står så peruaneren på klippen. Missionæren ligger som lig. Det lykkedes dem at få ham bjerget ind som lig. Og denne missionær, som de har talt med, skulle så ud på en tung rejse. Han skulle tilbage, og han fortalte detaljeret om det, og sagde, at han kunne ikke få livet ind i bilen. Fordi de kørte sådan en pick-up bil med 2 sæder. Så han sagde, at jeg var nødt til at lægge livet om på ladet. Og så køre hjem. Så det er en situation, hvor man ikke åbner for radioen. Jeg tænker på det ord. De som sår med gråd, det er et ord i Gamle Testamentet. Indimellem. Så gør man noget med gråd. Det gjorde han også. Han skulle hen og aflevere et lig til en kone og hans 3 små børn. Alligevel tror jeg, at selvom det har gjort et kæmpe indtryk på missionæren, det var jeg ikke i tvivl om, så er det en, der har gjort et endnu større indtryk på det her. Det var ham, der stod på klippen og så redningsmanden synke i dybet. Han ved nemlig hele livet, der er en, der er død i mit sted. Derfor lever jeg. Jeg vil spørge dig, tænker du på, at Jesus er død for dig? Det er han. Derfor kan du blive frelst. Han er død for dig. Det er jo forunderligt. Står sådan et dejligt ord i 2. Korintherbrev, kapitel 5, vers 15. Han døde, for at de, der lever, ikke skal leve for sig selv, men for ham, som døde og opstod for dem. Han døde for dig. Og nu skal du leve for ham. Hvad er det at leve for ham? Tænkte jeg. Ja. Jeg ringede i går til en god ven. Hans kone er alvorlig syg. Jeg måtte ringe og høre, hvordan det stod til med hende. Og det stod dårligt til. Min vens stemme, den rystede op i telefonen. Og jeg blev lidt tung om hjertet, da jeg sagde farvel. Sidder der, du kender det. Ja. Men så kom jeg til at tænke på, det med at leve for ham. Hvad er det? Så tænkte jeg, denne mand og kone, de har haft et ualmindeligt godt ægteskab. De har på forunderlig vis været et. Og da jeg talte med manden, så tænkte jeg, han lever jo for hende, simpelthen. Det kan jeg mærke. Han er helt et med hende. Lever for hende. Lever med hende. Og det har han gjort hele livet.
Du skal leve for Jesus. Leve med ham. Min ven, det er så velsignet godt. Livet med Jesus. Bare med at leve med ham. Så inderlig nær. Du mærker, han tager dig i favn. Du mærker, han elsker dig. Du mærker, vi er jo helt et. Sådan er livet med ham. Det begynder her. Det begynder ved et kors. Det fortsætter i evigt. Der vil han drage os alle til sig. Ind i det. Ind i denne virkelighed. Denne langfredag. Og så ved vi jo det forunderlige, at det er snart himmel. Det er snart himmel. For Guds frelse. For Jesus kommer snart. Lad os bede. Lov og pris og tak og evig ære være dig, vor Gud. Fader, Søn og Helligånd. Du som har været, er og altid bliver. En sand treenig Gud. Højlovet fra første begyndelse. Nu og i al evighed. Herre, vi vil takke dig for Golgata. Takke dig for forsoningen. Takke dig for, at du helt gik i synderens sted. Helt i mit sted. Tak, at du er den Gud, der løfter os op på klippen. Tak, at du gør det ved den hellige ånd igen og igen, indtil vi er bjerget helt ind i din favn i evighed. Så takker vi dig for, at vi må bede for vores venskabsmenigheder i Konso og Bansko. Vi beder om en velsignet påske under en åben himmel i dit navn. Vi beder for vores egen menighed. Takker dig for, at du er iblandt os. Tak fordi du har udgivet din kærlighed, og vi får lov til at mærke det ved din ånd. Vi takker dig også for, at vi får lov at lægge dem, der kender til sygdom, i dine hænder. Tak, at vi må bede for Albert, for Jørgen Nielsen. Tak, at vi må lægge Gert og Thomas i din hånd. Også bede for Hans Sørensen og Gerda Hansen. Herre, kom du også til Eduardo. Vi lægger os Tove over til dig. Så beder vi om, at du snart vil komme og hente Annette Krav hjem til dig for Jesu Kristi skyld. Vi beder også for Frederik Olsson, om du vil give, at hans sidste tid på hospitalet må blive god. Herre, vi betror ham til dig. Vi beder for vores kristne skoler, friskoler og efterskoler. Og vi beder for bibelskolerne, for LMH, for Børkop og skolen ved Genesrets Sø. Vi beder også for Israel. Herre, vi beder om, at mange må komme til tro på dig, og du vil værne dit folk. Og vi beder dig for de forfulgte kristne. Om du, der har været prøvet i alle ting, vil komme til dem og vise dem, at du lider med dem. Gør det, Herre Jesus, i nåde. Vi beder for vort land, for vores regering og folketing. Vi beder om love i overensstemmelse med dit ord. Vi beder for vores dronning Margrethe den anden, prins Henrik og hele det kongelige hus. Og så beder vi også for dem i blandt os, som på en særlig måde trænger til, at du kommer. I anfægtelse, i lægemlig nød, af den ene eller den anden art.
ind under bekymring og uro. Du kender hver eneste, som vi ikke har nævnt, men du kender dem, og nu beder vi for dem. Kom, Herre Jesus, til os, som den du er, for intet er som det. Og så beder vi om, at når vi kommer ud i den yderste spids, hvor intet tilbagetog mere er muligt, Herre, der vil vi spejde efter dig, og vi skal ikke gøre det forgæves. For du kommer jo selv. Du er der jo, og siger det til os. I dag skal du være med mig i paradis. Giv os, at det bliver det sidste ord, vi hører på jorden. Hør det fra dig. I Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Amen.